Niklas Fogtmann her. En af sponsorerne for 2017 er Morten Høst. Tak fordi jeg måtte komme, Niklas. Og jeg glæder mig til at arbejde sammen med jer. Jeg hedder Morten Høst. Jeg er Koldebro. Jeg har fremstillet en lille menu til jer i dag. Jeg har lavet mad i sidste 20 år. Jeg startede som 13 år, så har jeg ellers arbejdet mig deroppe. Jeg har fundet en unik måde at lave mad på. Vi har en grill og noget forskellige krydderier inden for ingefær, chili og citrus og salt og peber.